Bitte. Meine Bitte. Auf den Zahn, Mann. Danke, danke. Altså seriøst, nu har jeg fået den her, så tænker jeg, skal jeg være helt sådan sygt? Altså, et eller andet fuldstændig sandsynligt. Jeg kan også være leder, eller sådan noget. Ja, 100%. Læge. Ja, fucking læge. Fuck, jeg er så meget ude i tiden. For helvede, man. Jeg bliver sgu da læge. Det er sgu det, jeg gør. Og så. Hov, Magnus, vent lige. Det bliver sgu.